Den danske mission i Afghanistan har flere formål. Den oprindelige, at hindre terroristgrupper i at træne deres aktioner i området, er lykkedes for så vidt, at træningslejrene dog blot ser ud til at være flyttet over grænsen til Pakistan. Det andet erklærede mål er at bekæmpe landets berygtede tidligere magthavere Taliban og dennes milits. Det ser ikke så godt ud med denne opgave. Endelig skal tilstedeværelsen af FN-godkendte styrker i landet også sørge for en genopbygning af infrastruktur, offentlige institutioner, politi og militærenheder, og danne baggrunden for etableringen af et styre med folkelig legitimitet, helst i form af en eller anden form for udgave af et vestligt demokrati. Forleden fortalte forskeren Anja Dalgaard Nielsen om de mange dilemmaer og barrierer, der er for at opnå de erklærede mål set fra de vestlige styrkers side. I dag skifter vi så synsvinkel og ser konflikten, om ikke direkte så noget, der ligner fra Talibans vinkel. I slutningen af 80'erne tog fotografen Michael Lindblad til Afghanistan med stor indignation over, at en supermagt som det daværende Sovjetunionen forsøgte at undertrykke et fattigt land. Han endte som mujahedin-kriger med kalasnikov og håndgranater i bæltet, og han kæmpede sammen med folk, der senere blev Taliban-magthavere og krigere. Det gjorde han faktisk i 3 år. Spørgsmålet i dag er det samme som dengang. Hvilke drømme har folk i Afghanistan? Hvordan ser de på udenlandsk indblanding? Hvad er deres samfundsudviklingsmuligheder? Goddag, Michael Lindblad. Goddag, Poul. Det er rart at se dig i live. Ja, tak. Var du nogensinde i tvivl om du var kommet helt hjem fra Afghanistan? Jeg følte mig nogle gange som en gammel, afdanket viking, der var taget på togt i det fremmede, og havde bevæget sig fra kysten og væk fra sit langskib i bugten, alt for langt ind i landet, og spurgte mig selv, hvad i alverden laver jeg dog her? Og hvad i alverden lavede du så der? Jeg har altid været meget interesseret i verdenshistorie. Og jeg har altid været meget interesseret i, hvorfor russerne valgte at invadere Afghanistan. Og jeg valgte så til sidst at gå ind i Afghanistan for med egen øjne og opleve, hvad var det, russerne lavede i landet. Først gik du vel, du tog vel til Afghanistan ind i egenskab, altså af din profession som fotograf, som journalist? Ja, min mening var, som mange andre af mine forgængere og kollegaer, at lave en reportage. Ganske klassisk. Men efter et par måneder, knipsen her og der, og alligevel ikke rigtig få noget, jeg synes, der var, kunne bruges til noget, så valgte jeg at sadle om og lægge mit kamera i støvpose. Der er uhyggeligt meget støv i Afghanistan. Land of dust, kalder jeg det. Det trænger ind over alt, og det er så fint, så man konstant måtte blæse sit kamera rent for støv, og alene den operation var trættende at foretage så mange gange om dagen. Så jeg valgte at bytte mit kamera, min Nikon, ud med en Kalashnikov AK-47 med klapkolbe og 2 håndgranater. Og så fik jeg som sagt lov til at deltage i en kampgruppe på 25 mand. Der er noget af spring, altså fra kamera til en MK-47. Jo, det er det, men jeg har jo lidt af en militær baggrund, og så det var mig ikke så fremmed igen. Blot havde jeg aldrig skudt med en Kalashnikov før, men det kommer man hurtigt efter. Men springet er jo også det derfra at være jagttageren til at være deltageren. Ja, men jeg tror nok, at de syner, jeg så, gjorde mig vred og til dels også afmægtig. Og vreden gjorde, at jeg nok besluttede at deltage aktivt i kampene. Jeg så ting som surrealistiske ting, som foregik, hvor jeg overhovedet ikke fattede ideen i, at russerne skulle komme og herre og voldtage i landet på den måde, de gjorde, som var dybt uanstændigt. Jeg blev vred over det, og det var nok bevæggrunden for, at jeg valgte at slå igen. Var der noget, var der sådan en eller anden bestemt begivenhed, der gjorde, at jeg siger, nej, nu er det slut med at jagtage, nu må vi deltage? Ja, jeg oplevede nogle bombardementer af en lille landsby inde i Afghanistan, som blev jævnet på jorden på 10 minutter. Jeg havde alle 100 sjæle, og der gik simpelthen op i røg. De bombede landsbyen, og der var ikke et menneske eller et husdyr tilbage. Altså, når russerne, de var meget brutale. Russiske militær har ry for at være ufatteligt brutalt. Og det var de sandelig også i Afghanistan i de år, de herrede rundt dernede. Man jævnede simpelthen en landsby med jorden på bare en formodet mistanke om, at man skjulte, hvad kaldte man den, banditter. Russerne kaldte mujahedin, altså modstandsbevægelsen, for banditter.
Og jeg har et citat her fra en modstandsleder, der sagde, som tyve i natten må vi snige os rundt i vores eget land, og så kalder de os til med banditter. Det var sådan et citat, han kom med, og det var, hvad jeg oplevede. Altså, al illegal virksomhed foregik om natten, og man må snige sig rundt for ikke at blive opdaget. Russerne havde jo helikopter i luften til overvågning og fulgte ret fint med bevægelserne på jorden. Og det var decideret livsfarligt at blive opdaget af sådan nogen. Og det var så det var så de begivenheder, der sagde, nej, det her, nu bliver jeg nødt til at tage stilling, nødt til at gøre. Hvor kom du til at kæmpe hen? Kandaharfronten. Og det er jo et stednavn, vi kender i dag. Det er der, hvor de danske soldater befinder sig. Jeg vil tro, jeg har været i de områder, hvor de befinder sig lige nu. Og kender det område særdeles godt. Og det var et område, der lå 4-5 kilometer fra Kandahar centrum, uden for Kandahar. Hvor Mujahedin på det tidspunkt havde gravet sig ned i en ring rundt om Kandahar City, som var behersket af russerne. Mm. Mujahedin opererede også inde i Kandahar, hvor man så sneg sig ind om natten og foretog aktioner. For eksempel, man likviderede russiske officerer, eller lavede sabotage, eller deciderede små angreb på kontrolposter. Men ellers lå vi nedgravet skyttegravskrig rundt om Kandahar. Og der lå 4-5.000 mand rundt om Kandahar. Og det gjorde de i flere år. Og man kan sige, på mange måder minder det jo om situationen i dag. Det, bortset fra modstanderen, så er en anden. Det eneste, der er forandret, det er stort set, at det er frem. Nu er det nogle andre tropper end russerne. Mm-hmm. Men ellers er det stort set det samme, der foregår. Den anden gruppe, altså den gruppe, du tilhører, Mujahedinerne, i dag hedder de jo Taliban. Er det de samme mennesker, vi taler om? Eller hvor er Mujahedinerne i dag? De er der stadigvæk, dem der lever fra den gang. Det er nok ikke så mange. Jeg ved, at fra min gruppe er der ved to tredjedel af dem, er blevet slået ihjel, efter jeg tog hjem. Udover dem, vi mistede, mens jeg var der i gruppen. Men de er så sævet nogen til Taliban og nogen til regeringssiden. Men det er jo meget i Afghanistan, at hvis du skal have folk over på din side, så er det noget med penge at gøre. Så tilbyder du dem en sum, som er højere end den, modstanderen kan give. Og så værger du folk på den måde. Men man kan godt, man kan roligt sige, at du har kæmpet sammen med folk, der senere blev til Taliban. Ja, det har jeg. Og både som magthaver og som militærfolk. Sendt nok, og jeg var sammen med nu. Jeg valgte at være sammen med to mujahedin-grupper, to fraktioner. Den ene var en moderat gruppe, som støttede kong Zahir Shah, den afghanske konge, som sidder i eksil i Rom, støttede hans tilbagekomst til Afghanistan. Du er simpelthen monarkister? Ja, en slags socialdemokrater. Royalister. Og de har ikke så meget vind i sejlen og slet ikke i dag. Der er ingen, der ønsker den afghanske konge tilbage. Det er den fortalte gruppe. Grupperingen, der ønsker det. Så valgte jeg at være sammen med dem, vi kalder de grimme drenge, fundamentalisterne, og der var jeg sammen med dem i 5 måneder ved Kandahar-fronten. Det var faktisk skiftet side fra de moderate til fundamentalisterne. Hvorfor gjorde du det? For ligesom at få et indblik i den side også, hvad der foregik. Ikke? For, altså lidt af nysgerrighed? Ren og skær en hvidebegærlighed, for at se, hvordan de kører spillet. Mm. Og der var ikke det store forskel, de var mere strikte, altså disciplinen var stærkere og hårdere, og de var mere religiøse, de tog det mere seriøst, kan man sige. De moderate var lidt mere afslappet, men 5 gange om dagen bad alle, ikke? Mm. Der var ingen slinger i valsen der, og det gjorde jeg så også. Ja. Men fundamentalisterne, de var mere hardliners, hardcore folk, som var ret brutale og barske. Men ellers var det de samme mennesker, altså samme stamme, ikke? Partanere. Ja. Målet med det her, målet for det hele, ja det var dengang at smide russerne ud. Hvilket lykkedes, ja. Ja. Ganske fint. Ja. Ja. Målet i dag, som vi kan se det i hvert fald herfra, det er at smide amerikanerne og danskerne ud. Ja, det er det. Vil det lykkes? Det vil jeg tro, det vil på længere sigt, hvis man ikke sadler om. Hvis man ikke, jeg vil tro, at den eneste mulighed for at få fred, eller ikke, ja, fred bliver der nok aldrig rigtigt i Afghanistan. Det er ligesom et land, der er født i krig og lever i krig, og nu har de været i krig i 30 år.
Og det bærer landet sandelig præg af. Og jeg vil slet ikke kommentere selve genopbygningsprogrammet for Afghanistan, for det bærer af enorme dimensioner. Jeg har nævnt for dig tidligere, at jeg har set landområder på størrelse med Bornholm jævnet med jorden til støv. Forestil jer Bornholm, hvor alle gårde, alle byer er lagt ned til støv, og intet fungerer. Det er mig en øjne set, og levet i ruinerne. Vi levede meget i ruinerne, når vi var på togt, på patruljer, så overnattede vi de her ruiner om natten. Et land, som har levet på krigsfod ja, i 30 år. I 30 år, ja. Og det vil sige, at der er jo også en hel generation på, ja, ja, to generationer, to kan generationer. Man faktisk tale om. Vi taler om to generationer, ja. Som ikke har oplevet andet, og som ikke har fået ordentlig undervisning, som ikke har lært noget som helst andet, end lige præcis at samle den her maskinpistol i søvne. Det kan de til gengæld også med bind for øjnene og i søvne, ja. Og så kan de stort set ikke andet end det. Men jeg oplevede, og det gælder både de moderate grupper eller mennesker, og fundamentalisterne, det vil sige talibanfolk og de mere ortodoxe muslimer, og de oplevede, at de unge mænd, som jeg var sammen med, det var primært unge mennesker, der kæmpede. De gamle, de var sådan med på sidelinjerne, og var dem, der stod fast, på den måde at forstå, at de deltog i kampene, men på afstand, da de ikke var så hurtige som de unge, selvfølgelig. Men de var altid med alligevel. Jeg har set mænd på 74 kæmpe ved fronten, fuldstændig aktivt og springe som en gazelle. De er utrolig smukke ved den måde, de bliver gamle på. De holder sig fantastisk fint i form, og jeg tror, det skyldes, at de bærer 5 gange om dagen. Det er jo en form for gymnastik. Ja, ned op flere gange, ikke? Og det er måske grunden til, at de holder sig så godt og rasker og rører. Det er til at græde over at se ældre mennesker på plejehjem i dag, og så se ældre mennesker i Afghanistan, som er raske og røre i både åndeligt og fysisk. Der kunne vi lære noget der, hvordan man holder sig i form. Ikke? Jeg kunne godt tænke mig at få alle de grupper på plads, som vi taler om i Afghanistan, fordi der er jo mange. Lad os for eksempel tage en gruppe, som den, som var den egentlige årsag til, at USA allerede i 2001, altså i oktober 2001, valgte at gå ind i Afghanistan. Det var angiveligt forsøget på at udrydde mulighederne for, at Al-Qaida kunne have øvelsesområder i Afghanistan, lejre i og så videre. Ja. Og man kan så sige, altså på den måde, der lykkedes det jo. Altså man fik i hvert fald flyttet de lejre den sted hen. De blev fysisk skubbet over på den anden side af bjergene til Pakistan, hvor de er den dag i dag. Ja. De grupper eksisterede de dengang også, altså Al-Qaida-grupper, de... Ja, de var der også, ja. De hed bare noget andet, så. Mm. Ja. Men jeg ved, at de mere fundamentalistiske mennesker, jeg mødte dernede, jeg ved med sikkerhed, at mange af dem gik til Al-Qaida og til Taliban. Og hører det til de grupper der. Ja. Så har vi andre grupper. Vi har grupper, store grupper, som er nærmest, altså er kriminelle grupper, er de her folk, som lever af, specielt jo af opium, som der bliver dyrket i Afghanistan. Ja. Hvor store, hvad er det for grupper, vi taler om? Det er lokale krigsherrer. Jeg mener, Afghanistan har 32 provinser. Det er muligt at tage fejl. Men det er omkring, de har ret mange provinser. Og hver provins har en guvernør. Og i de her provinser er der forskellige krigsherrer, warlords, som det hedder. Og de har altså suveræn magt i området. Og uden warlordens accept, så kommer du ingen vejen. Hans ord, det er lov. Hvis det ikke behager ham at have fremmede hjælpeorganisationer ind i sit område, så får de det at vide. Og det bliver på en ret radikal måde. Og det er typisk nogen af dem, som amerikanere og englænder lavede aftaler med, da de kom ind i 2001. Ja, man lavede aftaler, ja. Og der kommer penge så igen med ind i spillet, ikke? Fordi har man penge i Afghanistan, så er man i stand til at købe mennesker, og deres, så at sige, købe deres loyalitet og deres våbenkraft. Og det er der mange eksempler på. Og ved du hvad, det synes jeg lige, lad Ivan Kæmpe stille et spørgsmål om det. Goddag, Ivan Kæmpe. Goddag. Jeg vil frygtelig gerne spørge Jan om, hvor holdbart
Det er i længden, at man skal købe sine fjender. Ja, Michael, kan du ikke høre noget? Ikke en del. Nu skal du se, fordi jeg tror lige, vi kan klare noget med dine hovedtelefoner. Men det som Ivan Kempe spørger, Michael, det er, hvor holdbart i længden er det, at man kan købe sine fjender til at være ens venner? Det vil jeg tro, det er uendeligt, det ligger til. Jeg kan ikke høre noget. Det er jo en interessant tanke, fordi hvorfor køber man så ikke bare Afghanistan i en fart? Ja, det skal du ikke spørge mig om. Det kan jeg jo ikke vide. Men jeg oplevede jo gang på gang, at den, der var højst bydende, han fik altså, hvad skal man sige, magten på sin side. Det er fuldstændig hul i hovedet at tage ned og slå folk ihjel og gøre sig ubehageligt eller hvem rundt, hvis du kan komme med penge i stedet for. Det er rigtigt. Det er rigtigt. Vi har jo netop hørt om, hvordan det så er begyndt at blive praktiseret i Irak nu i hvert fald. Det hørte vi jo om her forleden dag. Og at det er muligt i Afghanistan også at købe sine fjender. Men det er jo altså kun et spørgsmål til, indtil at der er en anden en, der byder højere. Så kunne man jo nok forestille sig, at så blev våbnerne bare drejet. Det kan man sagtens forestille sig, ja. Ja. Men altså, penge betyder meget i Afghanistan. Det er et ludfattigt, forarmet land. Så du kommer langt med en pose penge. Det gør du altså. Mm-hmm. Men når nu vi har indført demokrati i Afghanistan, hvad skal disse krigsherrer så lave? Altså, hvordan skal vi pensionere dem, og hvordan skal vi pensionere narkobaronerne? Ja, det er også et meget stort spørgsmål, du kommer med der. Der er ikke nogen, der har fundet ud af, hvordan løsningen er på det. Men altså, opium i Afghanistan, det er en over 1000 år gammel dyrkning, som har foregået langt tilbage i tiden. Og det er ikke sådan noget, man med et snuptag lige knipser med fingrene, og så får væltet af pinden. Vel? Opiumdyrkning er en naturlig del af den afghanske bondes liv. Og men der kunne vi jo købe den opium. Vi har jo brug for den i vores sundhedsvæsen. Og bare den ikke kommer ud på gaderne og sådan noget, så kunne det måske være rigtig fornuftigt, hvis vi opkøbte al den opium, der var. Det har der faktisk også været fremme, at det kunne være en mulighed. Men det vil måske bare hæve prisen på det, på det sorte marked, og dermed bare gavne de kriminelle grupper. Det er ikke til at sige, jeg er ikke ekspert i narkomarkedet, men jeg ved bare, når der er en efterspørgsel, så skal der også nok komme varer til landet, ikke? Og det kommer der jo en lindstrøm hele tiden. Det politiet fanger, der kommer ind over grænsen, det er jo en brøkdel af, hvad der kommer. Det er jo ganske fortvivlende en brøkdel, ikke? Jeg ved ikke, om du lagde mærke til, men Ivan Kempe, han havde sådan en lille smart detalje i sit spørgsmål, som var en slags analyse. Han sagde nemlig, når vi nu har fået indført demokratiet i Afghanistan. Ja. Og jeg hørte den. Og Ivan Kempe, jeg kan jo godt fornemme også en smule ironi i det, du siger der. Nej, fordi det er den statsminister, kærlighed Anders Fogh Rasmussen, har sagt, at det er det, vi er der for. Ja, men det er en illusion at tro, at vi kan indføre demokrati i Afghanistan. Da jeg på et tidspunkt blev spurgt af mine venner i den kampgruppe, jeg deltog i gennem årene, der spurgte de mig på et tidspunkt, når lille Michael, hvilken styreform har I så hjemme i Danmark? Og da jeg så havde fortalt, hvilken styreform vi havde, så kiggede de strengt på mig og hånligt, og så sagde de efter en lille betænkningspause, aha, democracy. Og det vil de overhovedet ikke høre tale om. Du skal ikke bilde nogen ind, man skal ikke bilde sig ind, at man kan komme der med en forestilling om, at vi kan indføre et repræsentativt demokrati i Afghanistan efter vores målestok. Det er dødfødt tanke. De vil ikke have det. Afghanerne vil have deres gun and their god, omvendt rækkefølge. Mm-hmm. Afghanerne, de vil have deres god and their gun. Og så er de tilfredse med det. Og vi skal ikke komme og bilde os ind, at vi skal skabe demokrati efter vores betingelser i Afghanistan. Det vil de ikke have. Men hvad er det så? Taler vi om et folk, et anarkistisk folk, som vil rende rundt og dyrke djungleloven? Fordi det er jo næsten det, du siger. Ja, det er en gammel kulturtradition, stort set. Ikke? Og den er svær at ændre. Og vi har altid så pokkers travl, at det skal være her og nu, det skal ændres. Og det kan man ikke i Afghanistan. Glemte. Det kan man ikke. Jeg betegner det der med indførelse af demokrati efter vestens modestok som en dødfødt tanke.
afghanerne, de skal bestemme selv i deres eget land, ligesom vi ønsker at bestemme vores eget land. Og vi ønsker heller ikke fremmede tropper, der vælter rundt i vores eget land. Det gør afghanerne så sandelig heller ikke. Og slet ikke afghanerne, som er så frihedselskende. De er anarkistiske og frihedselskende. Og en fransk general, han udtalte en gang, og nu citerer jeg, Afghans are the most turbulent nation in Asia, and the most difficult to govern. Mm. Og det er der skrevet mange bøger om af engelske tidligere militærfolk, der også raseret rundt i Afghanistan, og russiske generaler har skrevet de samme ting, at de er ret, ret håbløse, og de agerer rundt med, og man skal altså ikke komme og spille smart, og tro, at nu skal vi nok bestemme, hvad der skal ske i jeres land. Du får fandme kamp til at se det hår, gør du altså. Men jeg bandet. Jamen det går altså, men det er ikke noget. Men Ivan Kæmpe, når du så vælger så at tro på vores statsminister, som jeg kan høre, du gør. Ej, jeg skal sige, du hørte fuldstændig rigtigt. Jeg hørte sarkasmen, ja. Jamen det tror jeg ikke på, og jeg synes Michael, du burde turnere Danmarks rige rundt og holde foredrag om det her, fordi til synligheden er vi fuldstændig galt afmarcheret. Det ved jeg ikke, om I er, men jeg ved bare, at jeg tog derned i 86, og jeg kom hjem, da muren faldt i Europa, og russerne trak sig over grænsefloden til Afghanistan, så var mit job dernede til enden, og så tænkte jeg, nu kan jeg godt tage hjem. Selvom de tilbød mig en gård med en kvinde og husdyr, og de også hjælp til at sætte gang i et lille stykke jord, de ville forære mig gratis, kvit og frit. Jeg betakkede pænt nej tak, og sagde måske en anden gang. Men da jeg tog hjem, der var jeg klar over, at fremtiden for Afghanistan ville være stort set uløselig i mange, mange, mange år, og koste utrolig mange lidelser for de stakkels folk. Hvordan havde din tilværelse formet sig, hvis du nu havde sagt ja til det her lille stykke jord og den der dame? Som at komme i paradis. Tror du? Ja. Hvorfor gjorde du så ikke det? Jeg havde andre ting, som trak mig hjem. Ja. Det er så lige meget. Det kan vi jo lade. Jeg kan godt sige, at Paul, jeg var meget i tvivl. Det var meget hårdt at tage hjem. Det var meget hårdt. Ja. Det var grud og tårer, der løb frit på begge sider. Dermed skal jeg ikke puste nogen glorie, men jeg kom meget langt ind i deres hjerter. Og jeg havde aldrig fået det tilbud, hvis de ikke syntes, der var noget godt i mig. De fotograferer dig uden ord, så læser de dig nøgen, altså klæder dig af til skinnet, og ser, hvem du er. Lad os nu sige, at du så var blevet dernede. Ja. Og i dag, hvis side har du så egentlig stået på, Michael? Så havde jeg stået på afghanernes side, helt sikkert. Og det vil sige imod højst sandsynligt, USA, ja. Danmark? Ja, højst sandsynligt, ja. Så må de jo kæmpe for mit jordstykke. Jeg skal ikke have fremmede støvler ind på min jord. Ivan Kæmpe, du skal have tak, fordi du ringede. Selv tak. Hej, hej. Og jeg skal da lige sige til Kæmpe, vil jeg ikke noget at sige. Jeg håber, han hører videre. Jeg holder faktisk foredrag. Ikke så mange, som jeg gerne ville, men jeg har holdt ca. 50 foredrag siden den 11. september, hvor tårnen i New York de faldt. Så blev der pludselig budet efter mig. Fordi viden om Afghanistan i 86, nu tabte jeg tråden før, viden om Afghanistan i Danmark og i Europa var minimal, og den er stadigvæk meget begrænset. Mm. Fordi det er så et utroligt fremmed land. Med en utrolig fremmed kultur, som vi næsten ikke kan forestille os. Nu skal du møde Mohsen Ahmadi. Aha. Yes. Og du kommer fra Afghanistan. Jeg er fra Afghanistan, ja. Og du var faktisk, du er kommet til Danmark nogenlunde samtidig med, at Michael Lindberg vendte hjem der fra Afghanistan, kan jeg se på det her. Mm-hmm. Du har boet her i 22 år. Ja. Det er... Altså, min kommentar altså, Vesten generelt, ikke, at Afghanistan bliver ofre for kolde krig. Man svigter afghanerne, da det vil sige, Vesten vandt over Sovjetunionen og vandt det der kolde krig. Så svigter afghanerne, at der kom mujahedin-folk ved magten. Så kunne de kunne ikke finde ud af, hvordan man regerer landet, men de brugte magt mod hinanden, det indbyrdeskrig og borgerkrig, som kostede mange tusind menneskers liv. Og Vesten trak sig tilbage, så var der ikke noget problem for Vesten har
vandt det der kolde krig. Og der gik galt, for Vesten opfrostede alle de mujahedin-folk, inklusiv Osama bin Laden og Taliban, og for at de skulle slås med russiske tropper, da de altså opnåede deres mål, at Sovjetunionen blive sådan trukket sig tilbage, og kommunisterne ved at falde, og til sidst faldt også fra magten i 92, så var der ikke nogen Vesten. Hvis Vesten dengang var med til at hjælpe afghanerne, så endte vi ikke med, at afghanerne skulle opleve alle det der forfærdelige periode, og Vesten og USA også sparede det der 11. september. Så... Det er jo, og det går lige, Michael Lindblad, fordi der skete jo rent faktisk det, at Mujahedin blev omklamret meget af Vesten, da den kolde krig var der. Yeah. Vi har billeder af Lars Løkke, som der står sammen med et par af dine kolleger dernede. Yeah. Ikke? Yeah. Og, jeg må le. Jamen, du lærer. Men der var jo netop i hvert fald et udtryk for, at her holder vi med nogen mod Sovjets, ja, i hvert fald. Ja. Og det, som du så hører her, Amarty siger, er jo, at da så at den kolde krig er vundet, og USA, af Sovjet, og det hedder kommunismen er væk, den kommunistiske styre falder i Kabul og sådan noget. Hvor er Vesten så hen? Den er væk. Ja. Og så kan afghanerne slås med hinanden. Det er et meget typisk vestligt træk, jo. Ja. Altså, at vælte ind og rydde op efter, hvad de nu ønsker, der skal ryddes op i. Og så trækker man sig tilbage, og så glemmer man alt om det land og dets befolkning. Mm. Ja. Ja. Men altså, det er endnu en gang, de bruger den forkerte taktik i Afghanistan, hvor man går med militær. Det er helt okay, at man holder Taliban væk fra at komme til magten igen. Men genopbygning, den slags ting, der foregår, ikke rigtigt. Altså, tænk på, at Danmark bidrager. Og det bidrager kun til deres militærfolk. De giver høj løn til dem, og det, altså, alle de penge, de bliver betragtet som en slags hjælp til Afghanistan. Mm. Det er altså, hvor meget får alle de militærfolk i Afghanistan, det ved man ikke, men det får meget høj løn. Og de bliver betragtet som en slags hjælp til afghanerne. Og til genopbygning, de er fuldstændig vanvittige, at man kan gøre det på en anden måde, at hvor afghanerne kommer i dialog med hinanden, de kommer i dialog med Taliban, de skal lave et eller andet forhandling, lad afghanerne gøre det. Det er rigtigt. For de kan gøre det bedre. For hvis du kommer med militær magt og tramper i deres områder, så bliver du skudt. Yeah. Så bliver du bliver angrebet dag og nat. Men Vesten har svigtet, og de kan ikke gøre noget andre ting. Genopbygning er ikke synlig i andre områder, hvor der er ikke nogen Taliban. Mm. Altså. Nej, altså jeg tror, nu melder du lidt sort billede, fordi mig bekendt, så er der hjælpeopgaver, der fungerer ganske udmærket op i det nordlige Afghanistan, hvor der ikke er så meget Taliban-aktivitet. Men i selve kerneområdet... Ja, men altså, hvis du regner alle de penge, hvor folk bruger i militæret... Det er rigtigt. Jeg kan ikke modsige hvis dig. Hvis den går til genopbygning, så bliver det... Taliban bliver det meget upopulære. Mere upopulære, end de er. Og så afghanerne kan komme videre i deres liv. Det er rigtigt. Det har du helt ret i. Altså, den genopbygning, som man gennem de sidste 30 år sporadisk har prøvet at lave i Afghanistan, opførelse af skoler og infrastruktur og des lignende, det har været på et meget lavt niveau, og det er det stadigvæk. Altså, det tager tid åbenbart, men det er ikke prioriteret så højt, som det burde være. Vel? Fordi hvis afghanerne så, den menige afghaner så, at der kom mere fart på opførelse af infrastruktur og el og vand og skoler og så videre, så vil de nok få en lidt større respekt for de fremmede. Lad mig det er jo en ulykkelig cirkel, fordi, og ja. Jeg ved ikke om de der hørte radio her eller P1 formiddag i mandags, kunne du høre forskeren Anja Dalgaard Nielsen fortælle om, hvordan at netop på grund af at det ydre pres, så gik den opgave, der var
der jo egentlig var betragtet af nogen i hvert fald som kerneopgaven, nemlig at sikre en genopbygning, ja, den blev jo underprioriteret i forhold til soldaternes simpelthen personlige sikkerhed. Og det er jo, altså, og når den gør det, så eskalerer, altså vi er inde i en ond cirkel i så fald, ikke? Lad mig give dig et eksempel. Der foregår ikke sådan en rigtig genopbygning i centraldel af Afghanistan, for eksempel. I nordlig del af Afghanistan foregår der noget, men i centraldel af Afghanistan, der er ikke en sky af Taliban. Og det har vi i vores historiske sted, at vi kan genopbygge dem, og så kan vi få indtægt fra det. Altså der, hvor Taliban ødelagde der Buddha-statue. Mm. Vi er alt muligt der, at vi kan tjene mange penge på det, og vi kommer op. Men der findes ikke engang en eneste kilometer asfalteret vej der. Der findes ikke nogen elektricitet. Der findes ikke nogen sådan nogen, mere end en folkeskole. Der findes ikke nogen institutioner, der findes ikke nogen lærerseminarier, der findes ingenting der. Hvis alle de penge bliver kanaliseret på en rigtig måde, hvor pengene kommer til den rigtige sted, hvor bliver opbygget nogle ting, og så var det billedet var anderledes, end den er i dag. Altså få kanaliseret pengene de rigtige steder hen, hvor der måske ikke ovenikøbet var den, hvor den krigsfod ikke var så tydelig. Og der tydelig, er ikke nogen krig der i de områder, hvor jeg snakker. Altså det er måske 5-6 gange større end Danmarks areal, og der er ikke nogen Taliban der. Og det, altså, der sker ikke noget. Men Mohsen Ahmadi, jeg kan godt, fordi du nævnte en anden ting, og det fik Michael Lindblad til virkelig at hoppe op i stolen og sige, ja, netop. Og du sagde nemlig, en løsning, og en decideret løsning på det her, det er en forhandling. Ja, men det er afghanerne, der skal komme i dialog med hinanden. For i et fremmed land aldrig nogensinde vinder en militær i Afghanistan. For I kender godt til Afghanistan, at hverken englænderne eller russerne eller andre stormagter eller Alexander den Store fik succes i Afghanistan. Alle dem, der blev slået. De var der kun på lånsid, det er rigtigt. Og det er ikke lykkedes for nogen magt til dato og Europa at sætte sig på Afghanistan permanent. Og Gud være lovet for det. Ja, men hvis vi så skal noget nu her, så siger I begge to, hører jeg, at det er igennem Taliban. Vi skal forhandle, vi skal bruge Taliban til at være dem, der skal tales med, når vi skal tænke Afghanistans fremtid. Men jeg har da indtryk af, at Taliban er noget af det værste, der findes. Altså inden for pastunsklan, ikke, i Afghanistan. Du kan komme i dialog med Taliban via pastunerne. Du kan ikke sende en tajik eller en hazara der for dialog med Taliban. Det vil ikke acceptere. Men de gør det med deres eget folk, at du kommer i dialog, at de kan ikke skyde på folk, og så kan gå i gang med først og fremmest, at man skal opbygge Afghanistans institution, retsvæsen, skole og militær og politi, de folk, at de kan komme og tage opgaverne selv. Hvor Vesten skal holde sig lidt på afstand og hjælpe til. Men hvis de kommer direkte involveret i krig, så bliver det endnu værre. For ingen der vil acceptere det. Michael Lindblad, er det opskriften på fred og fordragelighed og genopbygning af Afghanistan, det vi taler om her? Jeg har desværre ikke den endelige løsning på fred og fordragelighed i Afghanistan. Umiddelbart vil jeg tro, det er en håbløs opgave, men jeg er helt sikker på, at den eneste vej fremad, det er øjeblikkeligt at tage forhandlinger med Taliban, for at få nogle skridt fremad og udvikling. Og dermed forstoppet krigen i hvert fald? Forstoppet den ekstreme vold, der er, og den terror, der er, og som Taliban i øjeblikket er på vej ind i en ny hård kurs med selvmordsbomber i Kabul og i større byer mod civilbefolkningen. Og hvis man laver den aftale med Taliban, vil de andre så følge med? Det er ligesom det, som jeg hører Ahmadi sige. Højst sandsynligt, ja. Det vil jeg tro, ja. Jeg synes, det er meget realistisk, og jeg forstår ikke, at der ikke er flere, som sidder på posterne, som går ind for at lave en dialog med Taliban. Men jeg hører gang på gang, at man nægter at tale med Taliban.
den afghanske præsident Karzai sagde, at han måske var åben for dialog med Taliban, men de moderate talibaner, ikke? Og så igen så deler man grupperne op, ikke? Det man kan tale med inden for Taliban, sagde han. Og så de andre, dem skal man så udrydde, ikke? Mm. Men altså, en dialog med Taliban, det er strengt nødvendigt for at komme videre og få mere fred og ro i landet til at lave genopbygning. Så er det spørgsmålet, hvor meget Taliban vil acceptere af de forslag, der så kommer. Ikke? Det skal jeg ikke profetere eller spå om, men jeg kan se på det hele, at uden forhandlinger med Taliban, ingen ændring af billedet. Men er Taliban og andre grupper, er de til at skubbe, er de til at bevæge og sige, nå jamen, vi skal jo også på en eller anden måde sikre, at I sørger for, at der kommer vand, og at der kommer elektricitet, og der kommer alt det til befolkningen? Ja, så skal man holde ord, og ikke tomme ord, som Vesten jo som regel altid gør sig kendt på. Altså, jeg kan bare nævne indianerne i USA og regeringen i Washington. Det var også svigt på svigt på svigt, og afghanerne har oplevet nøjagtigt det samme. Svigt på svigt på svigt fra Vestens side, og derfor har de stor mistro til de fremmede. Det er os, der kommer og skal hjælpe Afghanistan. Man tager det altså med sådan lidt hævet øjenbryn og afventende. Og så tænker man, nå, der kommer de igen med deres tilbud, og de holder ikke en meter alligevel. Så hvorfor skulle vi gå ind på det og støtte det? Ikke? Belært af fortidens bedre piller, så er afghanerne meget mistænksomme og mistroiske over for, hvad vi kommer og skal prakke dem på. Og jeg forstår dem godt. Amalie, du skal have tusind tak, fordi du ringede. Det var okay. Ja, tak skal du have. Fordi jeg skal en tur til Aalborg nu til Mohammed Dahir. Goddag, Mohammed. Ja, goddag. Ja, nu er den væk. Den er fint nu. Ja, kom. Ja, men jeg vil bare sige, at børn i Afghanistan har lige så meget ret i børn i Danmark og USA, at de skal leve fred og ro. Og jeg giver meget ret i Michael, og jeg takker for også hans indsats, og det foredrag, han holder, selvom jeg ikke er fra Afghanistan. Tak skal du have. Jeg gør mit bedste. Det skylder jeg landet. Men, og det har du jo selvfølgelig ret i, Mohammed Dahir, at alle mennesker har lige rettigheder, men vi står vel i en situation, som vi et eller andet sted, nu siger jeg ja, vi, og det taler jeg om vi som nation, jo, har også et medansvar for, hvordan tingene foregår. Ja, men man kan ikke tvunge folk til noget, de ikke er klar til, eller noget, de slet ikke vil. De valgte selv at leve i, hvad hedder det, en sharia-lov eller noget andet lov end demokrati, som man lever i Danmark. Og det skal man også respektere, fordi der er ikke nogen, der er tvunget Danmark til at tage en anden regel. Man skulle tro, at man er gået under, man er blevet meget sådan torset, hvis man siger, at Danmark skal tage sharia-lov, for eksempel. Ja. Og nu siger man også det samme til Afghanistan og mange andre lande, at de skal tage noget, som de ikke vil. Som er måske demokrati. Demokrati er noget, man kan selv vælge. Men man kan ikke tvunge folk, hvis de er ikke klar til det. Og det er det, man er tvunget til afghanerne nu, som de er slet ikke klar til, og de vil ikke. Så skal man også respektere det, de vil. Mm-hmm. Og lade dem være fred og leve deres eget liv og deres eget verden. Men det er jo lidt svært for Vesten, kan jeg forestille mig, at gå ind for at hjælpe og støtte et eller andet, et land, som man synes trænger til det, og man synes i øvrigt, at det var en kedelig regering, en fundamentalistisk regering, man havde. Og så ser man måske et såkaldt frit valg, der resulterer i, at man rent faktisk får valgt nogle personer, som egentlig vil modarbejde nogle af de menneskerettigheder, som vi er gået derned for at forsvare. Der er vel noget mærkeligt i det, og det er jo vel svært at acceptere, at befolkningen ligesom ikke ønsker det, man i den bedste mening ønsker at give det. Det er rigtigt, Poul, men jeg vil bare så spørge jer igen. Er det rigtigt, og er det hjælp? Vil du kalde det hjælp, det man gør nu i Afghanistan og Irak? Ja, det vil jeg så sende videre til Michael Lindblad, fordi det er jo derfor, jeg har ham i studiet, forstår du. Er det rigtigt, det de gør, det vi gør, når vi siger, at de skal opføre sig på en mere, hvad skal man sige, menneskerettighedsvenlig måde?
Det er jo igen vores tankegang, at vi kommer med bullerne ind over Afghanistan. Og mig bekendt, at der aldrig kommer noget godt ud af det. Det er jo så pokker svært at sige, at man ikke skal leve op til menneskerettighederne. Ja, ud fra, altså, vores, ud fra vores synsvinkel, ja. Fordi vi kender ikke andet, og vi opfostrer med det, men det er afghanerne jo ikke. Og afghanerne opfostrer med deres koran og deres gun, så at sige. Ikke? Mm. Og de har en så fremmedagtig kultur, som vi ikke fatter herhjemme. Og man kan ikke komme med en demokratimodel til Afghanistan og sige, tag den her, og så er I i paradis, og alt vil gå jer godt fremover. Giv afghanerne mulighed for på egne betingelser, afghanerne imellem, at løse deres lands problemer og bygge deres land op i fred og ro, uden indblanding fra Vesten, anden at komme med en sæk penge, som afghanerne så må administrere på bedste vis. Det tror jeg er fremtiden for Afghanistan. Lad dem selv bestemme deres eget land. Træk tropperne ud. Men sats meget mere på genopbygning. Massiv, hurtig genopbygning. Det, der virker, det er infrastruktur, det er el og vand i byerne. Få skolerne i gang, osv. Den slags ting tror jeg meget mere på. Afghanerne har respekt for de ting, de kan se, der pludselig står bygget op. Men skal vi virkelig sende penge til genopbygning til et land, hvor man så vælger at have en konsekvent undertrykkelse af kvinder, hvor man kan stene folk, hvis de er blevet voldtaget, og så videre, og så videre. Altså, skal vi det? Jeg er ked af... Du fordrejer dig bare lige pludselig nu og siger, at man bliver stenet, hvis man bliver voldtaget. Det passer ikke. Det står ikke nogen til. Og jeg bliver rørt hver gang, jeg hører det. Fordi der er ikke nogen steder, at kvinder kan få mere rettighed end islam. Det, jeg synes, det er fuldstændig uacceptabelt. Og jeg ved ikke, hvad man kan kalde det, når man siger, at kvinder bliver voldtaget og bliver stenet bagefter. Det passer ikke. Den hører ingen sted hjemme. Men du kender historien. Jamen, jeg kender historien, og jeg har læst den, og jeg ved meget mere end alle dem, der kalder sig eksperter i området. Der har aldrig eksisteret det. Aldrig har det eksisteret, at man har stenet en kvinde, som bliver udfordret. Det passer ikke, Paul. Og det glæder mig da i hvert fald, at det ikke passer. Skal vi så ikke blive enige om det? Men vi kan jo godt blive enige om, at der er måske i en lovgivning, som den vi kender fra flere arabiske lande, elementer, som vi ikke ville inden for det, som vi kalder for menneskerettighederne, og den mere humanistiske måde at se verden på. Hvis man tager en sort mand, som har sjælet, og så siger, at han skal forgiftes, han skal bare dødsdømmes og straffes til døden, og får en giftindsprøjtning, hvad vil du kalde det? Og så står du side om side til USA nu, som står i dødsstraf, og sprøjter folk i gift. Ja. Det er du ret i. Jamen, hvad siger moralen så? Ja, hvad siger den? Der blev tavset i studiet her. Hvad synes du selv? Hvad siger du selv jeg synes selv, man vælger bare det forkert hele tiden. Man skal... Danmark står for sit eget interesse. Det siger vi også okay med. Men man skal også være fuldstændig går en gang imellem og sige, det vi går en gang imellem, det er forkert. Og indrømme rigtigt. Og hjælpe på den rigtige måde. Og give folk det, de har brug for. Men ikke det, man har brug for. Man skal ikke give det, man vil give. Selvom man og får noget for. Ikke? Men man siger, jeg ved ikke, jeg synes, når du siger nu, at kvinder også er stenet og sådan lidt og det. Så jeg synes, jeg skal bare, vi siger, at det var, ja, jeg er ked af at sige det, men det er jorden for i dag. Men du skal have tak, fordi du ringede, Mohammed, det her. Tak, og du skal have tak for, at du deltog på den måde med dit synspunkt. Tak skal du have. Selv tak, altså. Hej, hej. Hej. Fordi jeg hopper lige til Lars Christiansen i Nakskov. Goddag, Lars Christiansen. Ja, dog. Jeg ville egentlig have spurgt Michael, Michael Lindblad, jeg ser her. Om han mente, at man alene kunne henføre den demonisering, der ligesom er sket af hvad hedder det, den afghanske muslimske kultur, pastankulturen, til terrorangrebet i New York. Men så gik jeg hen i min reol, fordi jeg ville kigge i et par bøger. Mm. Og der fandt jeg en 10 år gammel dansk bog, som er fantastisk. Den hedder Religions- og kulturmøde, og er en bog om en dansk præst, som virkede som missionær i Afghanistan mellem 1958 og 1972.
Og det var mere, fordi jeg hørte, at Lindblad efterlyste bidrag om, til en åndelig forståelse af Afghanistan som religiøs kultur og samfund. Og jeg så nemlig også, der var en dansk militærmand, der for nylig udtalte, at han mente ikke, at det ville være muligt at opnå nogen som helst form for politisk dialog eller komme videre med spørgsmålet, hvad mindre man bevæger sig dybere ind i en åndelig forståelse af afghanske forhold. Og hvad betyder det? Det kunne jeg så spørge dig om, Michael Lindblad, ja. Fordi det er jo også de tanker, du giver udtryk for, men hvad betyder det der, at den åndelige dimension af det afghanske samfundsliv? Ja, den er nok så væsentlig. Altså uden den, så vil forståelsen af Afghanistan og det afghanske folks måde at tænke på og handle på være uforløst i år, der kommer fremover. Ikke? Man bliver nødt til meget mere, end man har gjort før, at sætte sig meget mere grundigt ind i afghanske forhold. Afghansk kultur, afghansk religion, osv., etc., etc. Og den mangler konstant, når jeg hører folk udtale sig, de såkaldte eksperter. Og jeg skal lige i parentes sige, at jeg er ikke ekspert. Men de 3 år, jeg så ting, og jeg følte og registrerede ting i de 3 år, jeg var der. Og jeg kan se, at viden om landet og dets kultur er minimal i Vesten. Og andre og jeg siger det samme. Der kunne man altså for eksempel begynde med den her bog fra Poul Christensens forlag i 1998, hvor der er altså en dansker, der har levet derude i, hvad hedder det, mere end 10 år. Og, hvad hedder det, 14 år faktisk. Han vendte senere tilbage og blev sognepræst i Danmark. Jeg siger tak for det input, og jeg har godt nok aldrig hørt om den herre. Det lyder meget interessant, jeg skal finde ud af. Han blev professor ved Universitetet i Peshawar til sidst, eller det politiske akademi. Jeg fandt også en billedbog af en af dine forgængere som billedjournalister, David Douglas Duncan, som du tvivlsomt kender, som har også opereret i Afghanistan med blandt andet et fantastisk billede af den daværende muslimske konge, som altså ham, der hed Shah, ikke? Ja, Shahid Shah, Han sidder i eksil nede i Rom nu. Hvor han virkelig skildrer som et meget utiltalende bekendtskab. Billeder kan jo også være en måde at beskrive en kultur på, men altså, der hvor jeg vil hen, det er, at det lader jo til, at den afghanske kultur er så autonom, så alle forsøg på at påtvinge den indtryk udefra præller af som vand på en gås. Ja, og bringer det negative frem i den. Ja, det vil jeg give dig ret i. Det er det, der sker. Tak for det, Lars Christiansen. Tusind tak for det. Det var meget flot. Tak for det input. Tak. Velbekomme. Fordi så kan vi nemlig omgående hoppe til Peter Riksen, der egentlig kan samle hele vores diskussion her inden for den sidste time op. Har jeg lagt mærke til, Peter Riksen, fordi det kan jeg se her på skærmen. Goddag. Jeg kan høre mig nu. Nej, det kan jeg i hvert fald. Goddag. Jeg siger, at du kan samle hele vores diskussion op her. Jo, fordi det er jo, hvis vi meget kort siger tingene op i den vestlige kultur, så kan man sige, at vi har haft oplysningstiden og med de idealer, der lå her, og det er dem, vi nu påfører resten af verden. Og det er klart, det er vanskeligt for den vestlige kultur at se på de mishandlinger igennem fjernsyn osv. osv. Så på den måde bliver alt, hvad der sker rundt omkring i jorden, jorden bliver mindre og mindre, og vi kan se de der forfærdelige ting. Og det har vi svært ved at leve med. Og det er måske det, og så skal vi hjælpe på vores præmis. Og det er jo den misforståelse, at vi har svært ved at leve med de uretfærdigheder, vi oplever, i stedet for at bruge den tid, det tager at kunne indleve og rumme andre kulturer. Og det er, på den måde virker vi jo selvfølgelig kolonialiserende over for disse kulturer, for vi vil påfugte vores værdinormer til dem, og vi har ingen tålmodighed i virkeligheden til at gøre det, for det skal ske huhej vilde dyr. Og derfor kan man sige, at proportionerne i den vestlige kultur er jo hele tiden, at hele verden skal acceptere vores værdinormer. Og det må vi nok erkende, at det skal den rent faktisk. Vi må lære at anerkende, at der er andre værdinormer, selvom vi ikke bryder os om dem. Jeg kan ikke være mere enig med dig. Det er dejligt at høre. Og det vil så sige, at vi jo egentlig har sådan en konklusion her, som kan, og det skal vi jo ellers ikke søge i de her programmer, men alligevel en konklusion, som kunne sige, at lige så lidt vi forstår, at det afghanske samfund og samfundsliv set fra den her side af jordkloden, lige så lidt forstår de af vores. Og så længe vi ikke rigtig forstår hinanden, så kan vi ikke møde hinanden. Er det ikke sådan der omkring? Jo, det er lige præcis der omkring. Og vi har brugt 250 år på vores proces, og det må vi forstå, at ændringer af enhver slags tager enormt lang tid. Se på Grønland. Hvad? Se på Grønland.
Ja. Det er netop, Peter Eriksen, du skal have tusind tak, fordi du ringede. Ja, tak, fordi du ville være med. Og Michael Lindblad, tiden er gået allerede. Ja. Du skal have tusind tak, fordi du ville berette om dine oplevelser og din analyse af Afghanistan før og nu. Tak, Poul.